Som agrobiolog, der er man med til at sikre fremtidens fødevareproduktion. Det er en omstilling af landbruget, hvordan vi reducerer vores klimaudledning fra natur, eller hvordan vi generelt bare skaber et mere bæredygtigt samfund. Her på agrobiologi, der har vi tre linjer. Vi har plante- og miljølinjen, husdyrlinjen og fødevarelinjen. Agrobiologi, der kan arbejde med problemstillinger, men ligesom ved, kan bruges til at hjælpe andre i fremtiden. Verden vokser. Det som gør, at der er behov for flere fødevarer, og det kræves også, at de skal kunne produceres bæredygtigt. Og der kommer agrobiologi til at være afgørende for at skabe den udvikling, som vi har behov for. Den grønne udvikling, som sikrer, at vi stadigvæk har mad nok til alle, og vi har den vilde natur, som vi ønsker, og der stadigvæk er plads til os som mennesker og den velfærd, vi har i dag. Vi er ikke mange studerende, og det gør, at vi bliver meget hurtigt meget tætte med hinanden. Fordi vi går meget op og ned af hinanden, og vi ved, hvad der rører sig. Agrobiologi, det kommer til at få en større betydning i fremtiden. Vi får mange flere mennesker i verden, vi skal brødføde, og klimaet, det får en større og større påvirkning. For at vi kunne sikre fødevarer i fremtiden, så skal vi have naturen ind i landbruget igen. Og det er det, en agrobiolog kan være med til. Man føler sig lidt privilegeret ved at være sådan en lille studie, og det gør, at vi har en meget bedre mulighed for at diskutere og stille spørgsmål til vores undervisere. Klimaudfordringer, miljø, fremtidens udviklere. Hvis vi ønsker at have et landbrug i fremtiden, så kan vi ikke sige nej til at gøre det bæredygtigt. Bæredygtighed, natur, udvikling. Den fremtid, vi går i møde, har brug for agrobiologer. Dygtige undervisere, fester og masser af planter.